Måske ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvad er det? Gulerod. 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 Orange gulerod. Orange gulerod. Og hvad er det? Grøn. Grøn selleri. Grøn selleri. Morskære. Måske 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Igen. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, hvad er det? Stor kartoffel. Store kartoffel. Og hvad er det? Godt. Lille kartoffel. En lille kartoffel. Hvor mange kartofler? 1, 2, 1, 2 2 kartofler. Okay, morskære. Gulerod. Gulerod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Morskære. Måske 1. Morskære. Måske 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Okay, små rører. Og til slut, hvad er det? Slut. Det her, hvad er det? En gryde. Og hvad er det her? Hvad er det? Grydeske. Måske Grydeske.